Skriv ja! Konfetti. Måske vi skal have lidt mere end bare konfetti til sådan et MGP-show. Ja. Måske du også skulle tage en ja-hat på? Ja! Ja! Hvad er det? Det er en DR eSearch 3000! Og hvad er sådan en for en? Det er sådan en søgedims, som man kan koble direkte op til DR's videoarkiv. Jeg tænker, at vi kan bruge den til at finde alle de ting, som danskerne de allerbedst kan lide. Og på den måde, så er der noget for alle til MGP-festen. Lad os prøve den. Ja! Tror du, det virker? Altså, den har jo virket en gang. Så gerne er noget, som alle danskere kan lide. På én gang. Nej! Ikke på én gang! Skynd dig til noter. Åh, jeg kan ikke nu. Haskæg! Han er så populær. Haskæg! Hallo, hej. Alle elsker dig. Gør de det? Hvordan kan det være, tror du? Jo, det er selvfølgelig fordi... Kan det være skægget? Selvfølgelig. Ej! Logisk, han hedder jo Haskæg. Godmorgen! Men jeg tror så ikke, jeg... Tror du, du kan gro en skæg? Det ved jeg ikke. Jo. Jeg tror sagtens, du kan få et flot skæg. Ej, tusind tak. Mener du det? Ja. Wow! Men du får brug for det her. Skægmikstur. Du skal bare love mig, at du kun tager én dråbe ad gangen. Ej, tusind tak, Haskæg. Jul! Onkel Rej. Håndbolddamerne. Althea! Hej med jer! Tandilermand! I håndbolddamer, I er jo vildt populære blandt danskerne. Hvordan tror du, det kan være? Lego! Jeg tror, vi er gode til at have en masse positiv energi og støtte hinanden. Positiv energi, det har vi meget af. Ja. Dronning! Ja, og så kan I jo altid få tyret en bold i hovedet, hvis I gerne vil gå viralt. Danmarks største YouTuber. Ja, og vildt, du stod lige her. Ja, mega tilfældigt. Hvorfor tror du, at der er så mange danskere, der elsker at se TV-avisen? Altså, det handler egentlig bare om at være ærlig og være sig selv. Det er jo på grund af vores samfundsrelevante og meget brede dækning, som spejler. Du tror ikke bare, det er på grund af vejrudsigten? Jo, det kunne det faktisk godt have noget. Jo, for eksempel så er jeg lige nu i gang med at lave en giveaway, hvor jeg giver 1000 toastmaskiner ud. Altså, folk elsker gratis ting. Men jo også, lad os sige, som det er. Min humor. Onkel Joes. Værvorlig. You know. Okay. Giveaways. Gratis ting. Giveaways. Fedt, mand. Tak, Morten. Jamen, det var så let. Ses. Ved I, hvad man brugte toppen af guldrødderne til i gamle dage? Nej. Til at hive guldrødderne op med? Ja, der kan du bare se. Ja, den går ind og arbejder lidt. Og du ringer bare, hvis du vil have hjælp til at kåre en vinder. Seifer. Ikke Seifer. Alle elsker jo kære. Hej, Seifer. Hej med jer. Du har jo vundet Bagedysten. Hvad tænker du? Masser af flødeskum. Det går man aldrig galt i byen med. Det kan alle være med på. Okay, nu kører det. Oh, en popstjerne. Tror du, vi kan få sådan en med i showet? It's the way you breathe me in. It's the texture of your skin. Hej, Malte Ebert. Hej med jer. Du er jo en kæmpe popstjerne. Ja. Og vi kunne godt tænke os at høre, hvordan du sørger for, at dine shows de bliver så fede som muligt. Noget af det vigtigste er at sprede kærlighed. Det er jo noget af det, der bliver skrevet allerflest sange om. Og jeg synes ikke, man kan få nok kærlighedssange. Nej, jeg er helt enig. Kærlighed. Så kunne den ikke mere? Nej. Jeg tror også, at vi har nok nu. Noget for alle. Godt. Okay. Alt det her, plus seje børn og fed musik, så bliver det MGP-året. Alle vil være med til. Yes! Skal jeg ikke bare løbe ud og piske noget flødeskum? Jo, det var en god idé.